Rock Majeur, og velkommen til Kasper og drengene fra Brasilien. Noget af det bedste ved juletid, det er et godt gedigent blowjob. Men et julekort kan også godt være en god erstatning, hvis det er det eneste, man kan få. Og mange mennesker er utrolig meget i tvivl om, hey, hvad for et kort skal jeg sende til? Hey, hvem? Og der har jeg lavet en lille guide, som jeg viste dig, så du ved, hvad for du skal sende. Og husk altid at være romantisk og ærlig. Det er det bedste ved en julehilsen. Her et kort, som man kan sende til sin kæreste, hvor der står, hej, når du læser dette, er jeg død i Thailands fængsel. Så kan man så knus Paul, kan jeg så skrive hernede. En anden ting er også meget fint, det er til ens forældre. Altid skrive det i versform. Det elsker forældre. Her har jeg selv et billede af noget nyt køkkengrej til at lave den dejlige fondue Raphael, som jeg er ved at lave. Og der har jeg skrevet med på kortet. Mor og far, I gav mig livet. Ingen gave større kan fås. Derfor er jeg ikke pivet, når en fuld negermand banker den op i min stramme mås. Kærlig hilsen, Daniel med homohilsen. Det er ham fra Matador, Jørgen. Og så har jeg her et billede af mine børn, og så nogle ryttere. Og hvis man er pige, så send en tegning til forældrene. Her er en tegning, eller det er en pige, der lavede en tegning af første gang, hun fik sin menstruation. Det involverede en toaster, radioaktiv pasta og ne. Men så heldig er de fleste af os ikke. Det sidste, venner og bekendte her. Her har jeg lavet et lille postkort, hvor jeg har sat tre af mine ekskærester på. Og så har jeg lavet den her lille saying, den lille ting på, der står, hvis du synes, jeg er sød i år, og så åben mand, og så står der, så fucking blow me din sædsnapper. En anden ting lige til sidst, til en af ens gode venner med et godt nytår ønske, det kan være den her sportsmærker billedet, og så bagpå, der står der, tak for et dejligt år, håber næste år vil bringe et fucking lyn, der flækker skallen på dig. Knus, lille Paul igen, det er så Paul, som jeg har arbejdet med for at lave det her. Det sidste vil jeg lukke med et lille citat fra Nødeborg Præstgård. Det er det dejlige øjeblik, hvor manden kigger på den kun 31-årige luder og siger, er det jul nu, far? Og hun må svare, ja, men vi er muslimer, så pøj, pøj.